Så tager du aldrig de bukser. Kom så. Ej! Ej! Kom så. Lars. Det går aldrig godt, når man skal hoppe på trampolin i store bukser. Nej. Okay. Det må gerne stoppe. Ej, det var så lidt, det var noget, jeg prøvede at lave en salto. Det gik bare ikke lige helt så godt. Og nogle andre ting, så vi ses.